Hej, mit navn er Kevin Momme. Jeg er SVP for Commercial Shipping segmentet i Viking Life Saving Equipment, og jeg er baseret her i Dubai. Jeg har boet her i næsten 20 år, så det er ikke kun en forretningsmæssig situation for mig. Det er også min hverdag, min familie og det lokale samfund, jeg er en del af. Viking er en global maritim sikkerhedsvirksomhed, og vores formål er at beskytte og redde menneskeliv. Viking har hovedsæde i Esbjerg og stadig 100% familiefondsejet. Fra vores regionale kontor i Dubai arbejder vi hovedsageligt med salg og service, men har også flere funktioner, som dækker regionalt globalt, totalt 112 ansatte. Mellemøsten huser en lang række store kunder for Viking og generelt et strategisk maritimt og olie- og gashub for store dele af verden. Samtidig med den ændrede geopolitiske situation står Viking midt i en stor strategisk transformation. Så virkeligheden er, at vi både skal drive forandring, udvikle forretningen og håndtere en meget uforudsigelig geopolitisk situation på en og samme tid. Og som I nok fornemmer, er geopolitik noget, der meget hurtigt kan gå fra at være noget, man læser om i nyhederne, til noget, der påvirker medarbejdere, kunder, drift og familier direkte. Den 28. februar ændrede Dubai og resten af Mellemøsten sig overnight, og det gik stærkt, meget stærkt. Jeg kan huske, at vi lige havde spist i haven og var lige gået ind, da der pludselig lød store brag tæt over huset. Som et lyn fra en klar himmel. Første reaktion var helt enkelt, hvad sker der? Hele familien sad med telefonen og fulgte opdateringer, og samtidig begyndte den næste tanke hurtigt at melde sig. Hvad gør vi nu? Ikke kun som familie, men også som virksomhed. Hvad med vores medarbejdere, deres familie? Hvad med kunderne? Hvad med driften? Pludselig var der daglige angrebsopdateringer, ændrede rejseforhold, spørgsmål fra medarbejdere, kunder, hovedkontor, og samtidig skulle driften fortsætte. Det blev en meget konkret ledelsesopgave. Man skal hurtigt skelne mellem, hvad vi ved, og hvad vi antager, og hvad vi endnu ikke ved. Og så skal man kommunikere klart, også selvom billedet ikke er helt perfekt. For os betød det blandt andet, at vi skulle sikre, at alle medarbejdere i regionen var accounted for. Vi skulle holde operationen kørende så ansvarligt som muligt. Og vi skulle samtidig indføre midlertidige rejserestriktioner til Mellemøsten, så vi ikke tog unødvendige risici. Det er der, geopolitik bliver operationelt. Det handler ikke kun om overskrifter, det handler om konkrete beslutninger fra team til team. Det var en meget svær tid at navigere i, selv for erfarne ledere. Den klare prioritet var medarbejdersikkerhed. Det var ikke til diskussion. Hos Viking siger vi, when it comes to safety, think Viking. I den her situation skulle det meget hurtigt omsættes til konkrete handlinger. Ikke som et slogan, men som reelle beslutninger om mennesker, rejser, kunder og drift. Vores kunder har stadig skibe, der sejler, de har certifikater, der skal være gyldige, de har servicebehov, deadlines og operationer, som ikke bare kan sættes på pause. Og jeg tror, mange ledere kender følelsen af at stå med et eller flere valg, hvor der ikke findes en perfekt løsning. Det handler om at tage den mest ansvarlige beslutning med den information, man har. Så ledelsesopgaven bliver at balancere flere hensyn på samme tid. På den ene side skal vi beskytte vores medarbejdere, på den anden side skal vi være pålidelige partnere for vores kunder. Derfor arbejder vi på tværs af flere spor: medarbejdersikkerhed, kunder, supply chain, kommunikation. Det var vigtigt, at vi ikke håndterede det i siloer. For mig er en af de vigtigste læringer, i en krise skal man ikke kun tage hurtige beslutninger, man skal tage koordinerede beslutninger. Noget af det, der gør den her situation speciel, er, at den ikke stopper, når arbejdsdagen slutter. Når man bor i regionen, flytter krisen også ind i familien og hverdagen. Man skal ikke kun vurdere risici for medarbejdere og kunder, man skal også tage stilling til, hvad situationen betyder for ens egen familie. For os har det blandt andet betydet, at min kone ufrivilligt fik nedsat sin løn i 2 måneder, samtidig med at hun skulle finde motivationen til at undervise børn i alderen 2-4 år online. Min datters studentereksamener blev aflyst,
og min søn kunne ikke spille fodbold 5 gange om ugen, som han ellers plejer. Det er ikke dramatiske hændelser hver for sig, men tilsammen viser de, hvordan en geopolitisk krise bliver meget konkret i hverdagen. Det handler om forandring, tryghed og mental belastning. Og det handler om at skabe en så normal hverdag som muligt, selv når omgivelserne arbejder imod en og konstant ændrer sig. Det samme gælder for medarbejderne. Når vi taler om beredskab, taler vi ofte om planer, procedurer og eskalering, men det er også den menneskelige side. Hvordan har folk det? Føler de sig informeret? Føler de sig trygge? Ved de, hvem de skal gå til? For mig er det en vigtig del af moderne ledelse i en krisesituation. Mennesker er vores vigtigste aktiver, ikke robotter. De skal være i balance for at kunne levere. Og det er måske den del, der er sværest at forklare på afstand. Udefra kan det virke uvirkeligt, men for rigtig mange mennesker i verden er det her virkelighed. Rent praktisk handlede vores beredskab om at skabe en nogenlunde fast rytme. Vi arbejdede med daglige risikovurderinger, hurtig eskalering og mulighed for at samle de relevante personer med kort varsel. Altså helt konkret, hvem gør hvad, hvornår og gennem hvilke kanaler. Vi havde fokus på rejserestriktioner, evakueringsplaner, medarbejder accountability og klare kommunikationslinjer. Det lyder lavpraktisk, og det er det også, men det er netop det lavpraktiske, der gør forskellen, når man står i en krise. Hvem har overblikket? Hvem kontakter medarbejderne? Hvilke kanaler bruger vi? Hvornår eskalerer vi? Hvem beslutter hvad? Og hvordan sikrer vi, at kommunikationen er konsistent? Vi brugte blandt andet Teams og WhatsApp til hurtig kontakt og accountability. Det vigtigste er ikke at skabe en perfekt plan. Det vigtigste var at skabe en struktur, der kunne bruges, men situationen konstant ændrer sig. For mig er det en vigtig læring. En kriseplan er ikke værdifuld, fordi den forudser alt. Den er værdifuld, fordi den giver organisationen en rytme, når ingen kan forudsige alt. Vi kom meget hurtigt i en meget svær situation. Helt konkret kunne kundernes skibe ikke sejle igennem Hormuzstrædet. De var reelt låst. Og samtidig kunne vi ikke komme ombord og gennemføre serviceinspektioner, blandt andet på grund af konstante trusler og usikkerhed i området. Ingen af delene var noget, vi kunne kontrollere. Samtidig steg olieprisen hurtigt, hvilket pressede fragtraterne op og betød, at også lande, virksomheder og forbrugere uden for det direkte berørte område kom under pres. I vores branche kan konsekvensen være meget konkret. Hvis sikkerhedscertifikater udløber, kan skibe i sidste ende blive tilbageholdt. Derfor bliver service og inspektioner ikke bare et praktisk spørgsmål, de bliver kritisk for kundernes drift. Derfor handler kriseledelse i høj grad om kundekommunikation. Kunderne forventer ikke nødvendigvis, at man kan kontrollere alt, men de forventer, at man er tydelig, ærlig og produktiv. Vi skal kunne forklare, hvad vi ved, hvad der kan blive påvirket, og hvad vi konkret gør for at hjælpe. Det er ikke altid en nem samtale, men det er en nødvendig samtale. Så glem forestillingen om, at geopolitik kun er store strategier og langsigtede analyser. Geopolitik rammer hurtigt og hårdt, og man skal være klar til at omstille sig. Det er de her situationer, kunderne mærker, om man bare er leverandør, eller om man reelt er en partner. Set fra Danmark kan Dubai måske føles langt væk. Men i en global shipping-virkelighed er Dubai ikke periferi. Det er et af de mest centrale handelsruter og choke points i verden. Når der er uro omkring Strait of Hormuz, påvirker det ikke kun regionen, det påvirker ruter, priser, kapacitet, forsikring, kundedialog og beslutninger mange steder i verden. Det er en vigtig pointe for danske erhvervsledere. Geopolitik er ikke længere noget, der kan parkeres i en analyseafdeling eller hos Government Affairs. Det er en del af det operationelle ledelsesrum. Når et choke point ændrer sig, mærker vi det som en kundedialog, priser, ruter og beslutninger. Og som leder i regionen bliver man nødt til at oversætte det hurtigt. Hvad betyder det for medarbejderne? Hvad betyder det for kunderne? Hvad betyder det for drift? Og hvad betyder det for familien? Og hvad skal vi gøre anderledes i morgen?
Der er især 4 ting, jeg tager med mig. For det første, kommunikere hurtigt. Også selvom alt ikke er afklaret. Stilhed skaber usikkerhed, og i en krise har folk brug for at vide, hvad der sker. Også selvom svaret er, at vi stadigvæk vurderer situationen. Handlingen er key. For det andet, skil fakta, scenarier og beslutninger tydeligt ad. Det skaber ro, når folk kan høre forskel på, hvad vi ved, og hvad vi forbereder os på, og hvad vi faktisk har besluttet. For det tredje, tag medarbejdernes private situation seriøst. Det er ikke nok at spørge, om folk kan arbejde. Man skal også forstå, hvad situationen betyder for deres familie, tryghed og ikke mindst mentale overskud. For det fjerde, accepter, at de bedste beslutninger ofte træffes på 70% information. Hvis man venter på fuld klarhed, er det for sent. Det betyder ikke, at man skal handle impulsivt, men man skal handle. Jeg vil ikke ligefrem kalde mig selv ekspert, men jeg har nu alligevel oplevet mange ting i min karriere. Og hvis jeg skulle give nogle enkle råd til danske topledere, ville det nok være, at geopolitik er ikke noget, der måske sker. Og de 10 års hændelser, vi så tidligere, er blevet til årlige events. Det er en del af at være topleder i dagens verden. Og så vil jeg også sige, at i sådan en situation, som vi har stået i, der handler det ikke kun om teori, det handler om at udvise ro og handling i svære situationer. Slutligt vil jeg sige, at jeg synes ikke, I skal give op på Mellemøsten som marked. Det er stadigvæk et super interessant marked. Med de rette mennesker og de rette værktøjer kan I opnå stor succes hernede. Jeg håber, I har fundet lidt inspiration på mit lille postkort her fra Dubai, og jeg ønsker jer alle sammen en fantastisk dag i Danmark. God dag.